Du lytter til Radio 24/7. Den originale taleradio. Velkommen til Flaskens Ånd med Poul Pilgaard Johnsen. Prøv lige at høre her. Ragout af brisel og jomfruhummer. Risotto med brisel. Brisselmus en gelé. Brisel en cocotte. Grilleret brisel med petit pois à la française og sauce bernaise. Medalje af artiskok med æble, østers og brisel. Brisler med ratatouille og hummer. Eller, når man går lidt længere frem, så noget jeg rigtig godt kan lide. Kalvelever provençal. Kalvelever på steg. Variationer med kalvelever. Og så kommer vi til noget, som måske er mindre begejstret for. Nyere, kalvenyere. Og der er sgu en spidstegt kalvenyere aioli, ja. Og så til sidst her, helt uden for nummer, testikler, sort pølse, blodpandekager, blodbudding, leverknødel, lungepølse, lungemos. Og så til allersidst pølsen over alle pølser. I den er der tunge, hjerte, kalun, altså mave, hjerne, lunge, brisel, nyre, lever og sidst men ikke mindst, nosser. Det er dine opskrifter, Claus. Ja, det er det, ja. Som man her fik et eksempel på. Og ja, altså, der var jo sådan lidt et forløb her. Min tunge løb i vand i begyndelsen, og jeg ved ikke, man sige, den tørrede lidt ud efterhånden, men ja, nok ikke heller. Jo tættere vi kom på de indre organer, så... Helt så cool endnu med det sidste. Nå, men tillykke med den her bog. Tak skal du have. Som hedder Inderlig. Ja. Og det gør den jo dels fordi den handler om indmad, i det her tilfælde fra en kalv, men også fordi den handler om, hvad skal man sige, vel det vigtige for mennesket. Altså det inderste i form af for eksempel ånd og kunst. Ja. Fordi faktisk så er det her jo ikke en almindelig kogebog. Den er meget fornem, den er stor, og der er værker af Kvium og Lemmerts, to af de meget anerkendte kunstnere. Fik jeg sagt hele dit navn? Røde Claus? Ja, det er jo så nok ikke det hele navn, men Claus Christensen. Claus Christensen, ja, det er mig. Ja, det er også kaldet for Røde, ja. Og du har jo faktisk papir på, at du er kokkenes kok. Ja, det har jeg, ja. Fordi det er en pris, du har vundet en gang. Ja, tildelt. Eller blevet tildelt. Ja, men det er jo sådan spooky, at man stemmer om det. Ja, altså kokkene, de andre kokke stemmer om. Og så på et tidspunkt blev det også sådan meget flippet ved, at alle kunne stemme, ikke? Altså, men nu tror jeg, de er gået tilbage til det essentielle, det er kokkene, eller branchefolkene stemmer om, hvem de synes, der skal være kokkenes kok. Kokkenes kok. Og du blev det i 2013? Ja. Og det er jo en meget fornem listen, når man ser de andre, der er på den. Det er alle de berømte Michel Michaud og Francis Cardinaux, som var gæsten her i Flaskens Ånd i sidste uge. Nå, hvor hyggeligt, ja. Og talrige andre. Man kan også se det, hvis man kommer ned på din restaurant, som hedder Restaurant Gammelmønt i Indre By i København. Mm-hmm. Der sidder meget ofte branchefolk. Ja, det gør det. Ja. Folk fra andre restauranter. Ja. Jeg har lidt på fornemmelsen, at de, der til daglig står og med deres sifonflaske og laver skum og molekylært køkken og deres pincetter og deres, hvad de nu ellers bruger, når de selv går ud og spiser, så går det ned til dig. Nogle gange gør jeg i hvert fald. Og der får de jo en helt anden slags mad, som man måske fik et indtryk af her. Ja. Af de her, nu ved jeg faktisk ikke, hvor typisk de er, men det er i hvert fald fuldstændig klassisk dansk-fransk køkken. Det er det. Altså... Hvor hos dig. Masser af smør, masser af fløde, sødtunge og mørbræd og alt det der. Nå, vi skal have noget i glasset jo. Men altså, det simple tiltaler mig, og det... Og hvis man foretrækker det simple køkken, så skal man altså også leve op til en meget høj kvalitet på råvarerne. Og i al sin enkelhed, så skal man kunne smage, hvordan man får at spise. Så det ikke ligner sådan et blomsterbed anrettet med pincetter og andre hemmelige ingredienser. Og i meget store portioner.
Ja, det er rigtigt. Nede hos dig. Ja. Altså, jeg vil sige, jeg har oplevet at få en forret, hvor jeg jo næsten ikke kunne spise mere. Ja, men du var også lille push. Ja, jeg har ikke samme størrelse som dig. Nej. Det er jo i hvert fald rigtigt. Nej, men det er jo et spørgsmål om, det er jo sådan, man kan jo også levende, det tillader levende. Når man nu ved, at man skal videre i menuen. Jo. Ja. Men du er en stor mand, altså, det kan man jo ikke tage fra dig. Nej, jeg er kraftig overvægtig, ja. Jeg er en kraftig overvægtig. Du siger, du selv, en solid kampvægt. Ja. Er det, fordi du selv godt kan lide at spise meget også? Og er den slags mad fyldt med alt det forbudte nu om dagen, ikke? Jeg kan godt lide at spise. Jeg brød mig ind i. Jeg er faktisk selv en kylling. Jeg spiser ikke særlig meget. Jeg kan godt lide at spise mange retter. Ja. Og så har det på den der måde, så levner jeg, hvis jeg ved, at jeg skal videre i systemet. Hvis jeg nu har bestilt 4 forskellige hovedretter, som jeg gør forskellige steder, når jeg besøger enten mine kollegaer, eller også ude i den store hvide verden, jamen så doner tjeneren jo, når jeg bestiller først charcuterie, dernæst grilleret grisetær, dernæst kalvenyre, og dernæst andouillette, og så ost og dessert. Så ved jeg jo godt, hvordan jeg skal økonomisere med min appetit, for jeg ved jo også med sikkerhed, at jeg ikke kan spise op af alle retterne. Men det har jeg det herligt med, det har jeg det fint med. Og hvorfor jeg er overvægtig, det er jo fordi, jeg egentlig arbejder for meget, og drikker for meget, og spiser for sent og for uregelmæssigt. Så det er egentlig der, den er henne. Så drikker du vel også noget en gang imellem? Ja, det kan du tro. Skål. Skål. Dejligt. Ja, og nu skal du høre. Det er faktisk fordi, den 11.3. i begyndelsen af marts, der sendte vi et program, når jeg havde besøg af, man kan vel kalde hende for en vinentreprenør, Marie A. Og der drak vi en vin fra Sylvain Partaille, som hedder L'Ancestral, som er ligesom hans topvin. Og der nævnte jeg i udsendelsen, at jeg dagen før havde smagt en anden vin fra Partaille, som hed Clos du Roi, som jeg synes var virkelig vidunderlig. Og jeg bestemte mig simpelthen til at finde ud af, jeg må altså finde ud af, om den virkelig var, for jeg synes, den var helt fremragende. Det tror jeg også. Jeg må altså simpelthen finde ud af, om det var et lykkefald, eller om det er et lykketræf, eller om det skulle er skide godt. For det er jo bare Marsanais, som jo ikke... Ja, men altså Marsanais kan godt overraske, synes jeg, også henrykke, altså yes. på den fede måde. Lige præcis. Og derfor så har jeg simpelthen taget den en flaske igen, og så besluttede jeg mig for at servere den for dig. Så det er 2013. Clos du Roi fra Marsanais, og altså Sylvain Partaille her, han er... Det er en relativt ny ejendom. Jeg kender ham ikke. Nej, han er uddannet i Bordeaux egentlig, hvor han arbejdede for nogle af de store slotte med at lave vin. Og så kom han til Marsanais, og vel fordi i Marsanais, der er jorden jo langt billigere, end den er i alle de berømte kommuner. Ja. Først og fremmest fordi der er hverken er Grand Cru'er eller Premier Cru'er i Marsanais. Ja. Men så begyndte han også at lave vin for nogen dernede, men sparede så op til at købe sig noget. Først 1 hektar og sendte sin første vin ud i 2001. Ja. Og i dag der har han 10 hektar, han selv laver. Og jeg synes godt nok, han er god til det. Altså, jeg synes, det smager fremragende. Ja, glimrende. Hvem importerer den? Det gør H.A. Hansen. Men jeg har nu selv punget ud for den her, men det gør ikke noget, fordi det er sådan noget hands-off-vin, ikke? Altså, ja, så det er heller ikke så kostbart, altså. Nej. Altså, det er jo et hamrende godt glas vin, det her. Men med hands-off, der mener jeg også, altså, man kan nok mærke, at han er sådan en, han er ikke en, der bruger de mange tekniske og kemiske hjælpemidler. Altså, det er virkelig, det er helt gå til det her, ikke? Altså, meget rent. Det er næsten naturvinsagtigt. Nej, næsten. Men næsten, ja. Jamen, jeg ved godt, du vil sige, nej, men det er faktisk på grænsen til, jeg tror nu ikke, at der er noget med, at han forhindrer ilt under, mens han laver den, men altså, der er nok mange af de ting, som naturvinsfolkene gør, som han også gør, tror jeg. Altså, jo, men altså, de fleste seriøse vinmager er jo biodynamikere, altså, og der er jo masser af dem, der ikke vil certificeres, fordi det kræver så pokkers meget arbejde, ikke? Jamen altså, 99% af alle seriøse vinmager sprøjter ikke unødvendigt. Det gør de bare ikke. Men Claus, hvis vi så lige går over i altså det der virkelig heftige naturvin, det har jeg på fornemmelsen, du ikke prøvet dig selv meget. Jamen, jeg har prøvet det selvfølgelig, og jeg i starten var jeg enormt henrykket ind til, sådan, så kunne forestille, at man sådan
havde 4-5 glas god vin, hvid som rød, skænket op, og så smagte det, nej, hvor smager det godt, og så videre, ikke? Og så de der 10, 12, 15 minutter efter, så kommer man tilbage til vin, og så skifter fuldstændig karakter. Nogle gange til det bedre, men jeg vil sige oftest til det dårligere. Mm-hmm. Og det er det specielt hvide. Altså tit så tror man kraften, at sidder og drikker ufiltreret æblesaft, ikke? Præcis. Det synes jeg ikke er fedt. Nej. Og det synes jeg er fuldstændig enig med dig. De røde har det lidt nemmere ved at kunne overleve som naturvin, end de hvide, synes jeg. Noget, der er sjovt, det er, at mange af de her naturvinsfolk, de rent faktisk ligesom alle andre, men de gør også fokuserer meget på det der terroir, ikke? Og der må jeg bare sige, jeg synes faktisk, at naturvine og produktionsmetoden for naturvin, det udvisker terroiret. Det er præcis æblesaft, man sidder med. Altså, og det er overhovedet ikke særligt terroirpræget. Kan du sætte reklame for nogle år siden, hvor folk kom ud og lignede idioter fra frisøren, hvor det sådan en reklame for Fanta, ikke? Og det samme er det her med, at munden og tungen og læberne, og alt er fuldstændig skævt, når man sidder og drikker sådan noget vin. Og man skal så, nogen der har også føle sig høj på det, ikke? Altså, hvor er det fantastisk? Nej, det er ikke fantastisk. Det smager af helvede til, ikke? Og så er der lige nogle gange, hvor det er virkelig, virkelig dejligt. Og også nogle af metoderne, som kan noget. Og jeg tror, det her det er et eksempel på, når man i hvert fald, hvad skal man sige, bevæger sig væk fra det der meget industrielt tekniske, så kan man altså få noget, som er ret lækkert og sundt på en eller anden måde, ikke? Vin er sundt. Vin er sundt. Det skal man huske. Ej, apropos sund. Jeg tror, jeg kalder det røde, Claus. Ja, det er fint. Det er jo, det tilleren har du fået på grund af din hårfarve. Ja. Ja. Altså, og selvom du er 58, så har du jo faktisk stadig... Jeg har stadig noget tilbage, fordi jeg læste en artikel med Krasnik i Weekendavisen, hvor han var bange for at blive en hvid sneugle. Det bliver de rødhårede jo, når de får grå hår. Men jeg har stadig lidt af tinten tilbage. Så det er det, der har givet dig til navnet. Ja. Det er dit røde hår. Men det har så været rødere, bare roligt. Du er også rødmosset i ansigtet, så det kunne jo også være det. Nej, det er ikke det. Og de hysteriske hissigheden har også været værre, bare roligt. Okay. Nå, du kan simpelthen bekræfte det der med, at rødhåret har voldsomt temperament? Ja. Det må jeg sige. Ja. Kunne jo godt være, at du havde haft det alligevel. Ja, det ved man jo selvfølgelig ikke. Men der er altså noget om det. Ja, det er der. Altså, jeg har oplevet hos rødhåret, at ofte er ekstremt videnskabelige. Altså. Ja. Okay, ja. I enhver forstand videnskabelig, ikke? Jo. Altså, og det er man måske også, fordi man som barn bliver man jo drillet, ikke? Altså, og virkelig blev uleset med fregner og rødt hår, og blev aldrig solbrændt, vel? Men lige du, inden for, hvor der lige var taget gips af benene, ikke? Blev du drillet? Ja, for søren da. Ja. Hvor blev du det henne? I skolen. Jamen, hvilken skole gik du på? Jeg gik på Nørrevold skole. Nørrevold skole? Ja, indtil 7. klasse. Ja. Og dernæst de sidste 2 år, 8. og 9. på Østerfarmarsgade skole. Så er du rigtig indfødt københavner? Ja, jeg er vokset op nede bag Det Kongelige Teater i Holbergsgade. Det skal vi altså høre om lige om lidt. Vi skal lige skåle noget med her. Ja. Det er dejligt. Jeg elsker Bourgogne. Det er fantastisk. Det er en ballet. Det er en ballet. Ja, det er en smuk ballet. Bourgogne er en ballet. Hvad lavede din far? Min far var faktisk kok og kunsthandler. Jeg husker ham kun som kunsthandler. Jeg husker, at han gik i køkkenet, når vi havde specielle gæster. Men han var ikke udøvende kok, igennem min barndom. Og han døde meget tidligt. Han døde i 71, så det er et par dage siden. Jo. Hvor gammel var han da? Der var han 46. Det var godt nok tidligt. Ja, det var det. Er det her, vi har i glasset? Ja. Vin? For meget vin? Ja, det var måske ikke vin. Jeg tror ikke, vi kan kalde det for vin. Jeg tror, vi kan kalde det for de andre hårsager. Okay. Det, der kom fra Aalborg, ikke? Ja, snapsen? Ja. Hvor gammel var du da? Jamen, der har jeg været 13 år, ja. Det må da have været voldsomt. Jamen, det er jo voldsomt. Det er jo voldsomt at se... for det er jo ikke nok med, at alkoholen gør sit indtog, men det gør jo også sit indtog i familiehyggen, som ikke er til stede. Fordi der er jo sådan en voldsom udbrud, ikke? Når folk skal have deres daglige alkohol, narkotika, eller hvad der nu drejer sig om, ikke? Og så han var nu taler vi om tiden, inden han døde, altså du husker nogle år for inden.
hvor det, hvad skal man sige, hvor det prægede hans raseri, eller hvad? Nej, overhovedet ikke. Raseri. Nej. Men nogle alkoholikere får jo let ved raseri, eller raserianfald. Jeg var præget af, at min mor og far var oppe og toppes. Ja, det var jeg præget af, det er jo klart. Som barn synes man jo ikke, det er særlig fedt, vel? Der må man gerne have det alt sammen. Lykke og gammel, ikke? Og en stor smuk harmoni. Så det var det på ingen måde. Hvad lavede din mor? Ingenting. Altså, hjemmegående husmor, ikke? Altså, vi var 3 drenge, så... Ja, hjemmegående. Og min far havde en lille kunsthandel inde i Østergade. Hvordan husker du den der stemning inde i jeres hjem inden for de 4 vægge? Jamen, det kunne du mærke, det vidste du. Du vidste jo, når den var gal, ikke? Så ja, det var anspændt jo, ikke? Altså, intenst og anspændt. Og nogle gange også enormt kærlig. Altså, det var ikke kun negativt. Men der skulle ikke slå ret mange gnister, eller gå ret meget røg af en eller andet, før at himmel og jord stod i et. Så det råben og skrigen og hysteri og slagsmål og alt sådan noget, ikke? Okay. Ja. Hvad gjorde du så, når det kørte los? Ja, så gik jeg imellem. Du gik imellem? Nu? Ja. Nå. Der var ikke så meget andet at gøre, jo. Og så var det bare fortsat i en uendelighed, ikke? Altså som 10, 11, 12 år? Ikke? Ja, måske også tidligere. Okay. Altså sådan rent fysisk kunne du ikke gå imellem? Jo, det kunne jeg godt. Det kunne du også? Jeg var ikke bange for min far. Godt være, han kunne skælde ud, og så han slog aldrig. Okay. Som jeg aldrig. Ikke mig i hvert fald, men andre gjorde han, ikke? Det er jo det er også et stort ansvar. Ja, det er det. At have som et barn. Ja. At skulle stoppe. Jo, voksne, men altså, man tænker man egentlig ikke over så meget over det, vel? Altså, det er jo en... det er en del af ens dagligdag. Hvordan er stemningen i dag, ikke? Og nogle gange var det også bare... undskyld, at han kom hjem fuld og lagde sig til at sove, ikke? Var der så ikke nogen gange, du ikke havde lyst til at gå hjem? Nej, faktisk ikke. Nej. Men jeg vil sige, at mine venner og så videre var jo for det meste ude i byen, altså i området, ikke? Ja. Det var ikke sådan, at jeg tog venner med hjem, fordi man vidste jo aldrig rigtig, hvad fanden der kunne ske, vel? Nej. Det var også en krudtønde, der kunne eksplodere når som helst. Og man vidste jo aldrig, hvornår at de var hjemme, eller hvordan humøret var, og så videre, ikke? Så det alt mit venskab, det foregik ude. Og så var det jo altså ikke alle, der var venner, kan jeg forstå, hvis du blev drillet i skolen. Det bliver alle jo. Ja, i et eller andet omfang. Altså, det er jo ikke sådan... Jamen altså, mobning har vel altid forekommet. Formoder. Det var det måske sådan lidt mere håndgribeligt, ikke? Altså, hvis du blev drillet, så fik de en lussing, ikke? Eller så fik man selv en lussing. Ja. Yeah. Det var dit røde hår, der var den hyppigste anledning, eller hvad? Ja, det tror jeg egentlig, ja. Og så... Hvordan var du egentlig? Altså som dreng, var du sådan en forsigtig dreng, eller var du en slagsbror-type? Nej, jeg var ikke slagsbror, det har jeg aldrig været. Jeg har aldrig været slagsbror. Nej. Mere sådan... på holdene, altså ikke, jeg vil ikke sige bedre vidne, men jeg holdt på min ret og min holdning, og hvad jeg synes var rigtigt og forkert. Det var sådan... Okay, så du var ikke typen, der dukkede dig? Nej, det gjorde jeg ikke. Nej, jeg har aldrig været bange for konfrontationer. Og det har jeg heller ikke den dag i dag. Må vi håbe, at vi ikke bliver uvenner her under flæskens hånd, fordi jeg tror ikke, jeg har ikke en chance mod dig. Der, tror jeg, sådan størrelsesmæssigt. Jeg har lige lovet dig, at jeg ikke er voldelig. Skål, Claus. Hvorfor måske nærmere det intimiderende, men altså... Ja. Hvorfor tror du egentlig, din far drak? Det ved jeg sgu egentlig ikke, du. Faldt i gryden, ikke? Og kunne ikke styre til sidst. Havde... jeg tror egentlig, han havde et meget godt liv. Han var sgu en interessant mand. En meget vidende mand. Og en også meget følsom mand. Så jeg tror egentlig, det var det, der slog benene væk under ham, ikke? Og så
formentlig også ægteskabelige problemer. Jeg kan ikke lade være med at tænke på, han var kok og kunsthandler. Ja. Du er blevet kok, og om man ikke kunsthandler, så jo nærmest halvvejs kunstgallerist jo. Ja. Fordi du jo udstiller kunstnere i din restaurant. Ja. Nede på Gamle Mønt. Du udgiver kogebøger, som nu den her, jeg sidder med her inderligt. Du har udgivet nogen før også, som også har været kunstbøger samtidig. Ikke? Yes. Lige så meget kunstbøger som kogebøger i virkeligheden. Ja, jeg kalder dem for kunstkogebøger. Ja. Altså, det må jeg sige. Så på en måde har du jo så, har du gjort det samme som din far? Jamen det er jo så nok den prægning, jeg har fået fra min barndom, hvor at min far jo befandt sig i det der såkaldte boheme- og kunstnermiljø, ikke? Hvor jeg også var med, ikke? Altså gamle dage på Gråbrød og Torv og Laurits Betjent og så videre, hvor de sad og handlede indbyrdes med deres malerier og tegninger og så videre, og har altid haft en meget stor interesse for det, og begyndte også at samle selv tegninger i en tidlig alder, ikke? Og malede også selv, og tegnede også selv, og solgte hos min fars bekendte forretningsforbindelser, og hvad ved jeg, ikke? Hvor jeg så fik, formentlig havde jeg fået en daler for et værk, ikke? Og så har jeg fået et nyt lærred, og nye pensler og farver, og så har jeg måske fået en pose chokolade, eller hvad fanden det nu var, ikke? Altså, det var ikke sådan noget med, at der var store penge forbundet med det, men jeg havde en god... En god magi med at male og tegne. Det har jeg stadigvæk den dag i dag. Altså selv? Ja. Det synes jeg er ret fedt. Jeg er ikke særlig god, og jeg bliver heller aldrig særlig god. Men jeg har det godt med at stå og arbejde med penslerne og papiret og farverne og tuschen og så videre. Men til gengæld så er de kunstnere, du har hængende på væggen nede i restauranten, er jo typisk nogle meget store kunstnere faktisk. Ja, det er det, ja. De kommer også meget i din restaurant og spiser, ikke? Ja. Og hvorfor havnede du i det miljø? Altså, er der en direkte linje fra det miljø, som din far tog dig med? Nej, jeg tror ikke. Jeg tror, det er en symbiose af at åbne sind og så til tilfældighed. Altså, det er sådan, hvor så mødes man tilfældigt, og så færdes man fælles interesser, ikke? Og holdning og debatter omkring, hvad sker der og hvad sker der med den kunst der, og hvorfor det der, og ja, og sådan, og det er jo også meget følsomme mennesker, ikke? Altså, og ekstremt interessante mennesker. Jeg kan godt lide at være sammen med dem, ikke? Og så udvikler sig varme venskaber, og derved også udvekslinger i forhold til bøgerne og til udstillingerne og så videre, ikke? Altså, jeg har jo aldrig dyrket særlig meget omgang med min egen branche, ikke? Det er ikke, fordi jeg ikke kan lide min egen branche, men jeg kan godt lide at få andre input fra andre mennesker end lige nøjagtigt min egen branche. Jeg synes sgu, det bliver sådan for indspist og sådan for indfoldigt. Det kan vi kun sidde og snakke om mad og vin, og hvor mange gæster havde du i går, og hvor mange har du i morgen, og rent mig et vist sted, ikke? Det overgår jeg simpelthen ikke rigtigt. Jeg kan godt lide at få udvidet min horisont. Eller sagt, hvordan må jeg godt lide, at der er nogen, der tager røven på mig, ikke? Ja. På den fede måde. Skal lige have noget mere vin? Jeg kan godt se, at der er mere sug i mig, end der er i dig. Ja, men du skal jo også i og for sig bare læne dig tilbage, og så bare sludre. Det skal jeg sådan set også, men jeg skal også lige holde lidt styr. Ja. Hvor langt vi er nået i programmet, og hvad jeg egentlig gerne vil snakke om. Skål. Og hvis du så sidder hele tiden og tænker på mad. jeg kan simpelthen ikke glemme en gang, hvor jeg var på besøg jeg var nede i en restaurant, og så sad jeg var egentlig lige nede for bare at snakke med en, som var nede og spise frokost der. Jeg skulle ikke spise, jeg var bare lige forbi. Men så lagde jeg mærke til, at du stod og var i gang med at lave, jeg tror, måske en oksemørbræd med så en svampesovs, ikke? Ja. Og det var til 2 personer. Ja. Der var 2 kuverter. Ja. Og der så jeg i gryden, hvor du skulle lave den her svampesovs med fløde til, at du tog sådan en hel liter fløde,
og så hældte du i fra den. Du åbnede den, og så hældte du i. Ja. Og du stoppede ikke, da du var kommet en kvart i, og heller ikke, da du var kommet en halv i. Nej. Men nok vil jeg vurdere på den måde, det så ud til, at du holdt på den 3/4. Okay, ja. De der fløde. Ja. Til en sovs til 2 personer. Ja. Det kunne godt være, at jeg havde gemt lidt tilbage. Det er jo ikke sådan, at jeg har fået alt sovsen, de 2 mennesker. Men der kunne sagtens ryge en halv liter i, ikke? Jo, sagtens. Jo. En halv liter fløde til 2 personer. Så justerer jeg jo også med citronsaft, ikke? Så den ikke bliver for fed, ikke? Har du noget overblik over, hvor mange liter fløde, du bruger om ugen i restauranten i gennemsnit? Nej, det har jeg faktisk ikke, men det er ikke så overdrevet meget. Altså, det er det faktisk ikke. Hvad fanden bruger jeg? 30 liter om ugen, måske. Smør? Smør bruger jeg vel. Kommer også an på, hvordan sæsonen er. I øjeblikket er der ikke særlig travlt, vel? Altså, i højsæsonen, der bruger jeg nok. I den mørke tid, som jeg kalder for min lyse forretningstid, der bruger jeg nok 800 liter piskefløde om ugen, ikke? Ja. Og så bruger jeg vel, jeg ved jeg sgu ikke, det har jeg aldrig regnet på, 30-40 kilo smør, vil jeg tro. 20-30 kilo smør mere bruger jeg ikke. På en uge? Ja, sådan noget lignende, ikke? Ja. Men altså, man skal jo huske på en ting, det er, at smør og fløde er jo godt til at højne nogle smage og nogle oplevelser. Men det er jo ikke godt at bare sidde og spise. Altså lige så vel som et stykke varmt brød og koldt smør smager pis godt, ikke? Men du sidder ikke bare og smør på dit brød, vel? Det samme gør du heller ikke, når du spiser mad. Altså smøret giver noget til emnet. Og det meste bliver jo smidt ud, jo. Men det har det der hasselnøde, salturt, havtang, jord i sig, ikke? Altså, du spiser det ikke. Du ophøjer dig til det. Du dypper tingene i det. Man kan ligefrem friste til mit hadeord fondue, ikke? Altså, og hvis du lægger mærke til, så serverer jeg også altid tingene ved siden af. Altså, hvis jeg synes, at nu er der sgu nok sovs på tallerkenen, eller nok svampe eller creme på tallerkenen, så stopper jeg der, og så kan folk få en skål ved siden af, ikke? Så kan de sgu altid selv dænge det til, ikke? De skal ikke sidde og blive dårlige. Tænk, hvis de begynder at sidde og himle, ikke? Og ikke indeholde mere til, det duer ikke. Har du nogensinde følt dig fristet til at gå med på den trend der med, hvad enten det nu er det nye nordiske køkken, eller det molekylære køkken, eller hvad ved jeg? Jeg vil sige det således, at det molekylære køkken, som jeg oplevede på El Bulli, bjergtog mig fuldstændig. Jeg synes, det var fabelagtigt godt. Det har intet med mad i mit univers at gøre, men hold kæft, hvor var det fedt. Det nye nordiske har jeg lavet altid selv. Altså, det nye nordiske er jo ikke noget, hverken nogen eller nogen andre har fundet. Det har vi jo lavet way back. Men som de unge mennesker, Ubæk og alle de andre molekylære drenge og piger siger, du har ikke dokumenteret, og siger nej, for der var ikke internet, da jeg startede. Men hvad mener du med, at du har lavet det? For du har det ikke forestillet mig, at du har stået og lavet sådan noget pincetmad. Nej, ikke pincetmad, men nyt nordisk mad er jo ikke pincetmad. Nyt nordisk mad er jo også en dogme med, at man bruger udelukkende nordiske råvarer, ikke? Og det gjorde vi altså i 70'erne og 80'erne i Gilleleje, for eksempel, da jeg havde Gillelejehavn. Der arbejdede vi med Demeter-grøntsager, Demeter-bønner og så videre. Så det er ikke et nyt fænomen, og vi gik selv ud og plukkede vores egen krydderurter i grøftekanten og så videre. Nu er det simpelthen bare taget overhånd, ikke? Altså, det synes jeg, det har. Altså, det ser fantastisk ud. Det smager pisse godt. Men det er et afbrudt samleje, ikke? Altså, du tager en bid af det, slut finale, ikke? Og så tænker du, kan jeg ikke få det mere derefter? Det smager ret godt, ikke? Og så får du den næste gang blomst af en retning, eller krydderurter af en retning. Eller jeg synes ikke, det er særlig fedt. Og det næste er så også et afbrudt samleje? Ja, du når aldrig rigtigt at få dyret ind, vel? Altså, eller der mener faktisk en ind i munden og sidde og gumle på noget. Altså, det forsvinder. Pist, puff. Det gjorde det også på El Bulli. Men det var et teaterstykke, altså. Det var... Kæft, det var skægt. Ja. Jeg må sige... Ja, og ikke et måltid, som du siger. Nej. Men det er en meget god skelnen. Men så det her med at gå ud og så få 15-20 småretter, altså det gider du ikke? Jo, det gider godt. Jeg vil ikke sige, at jeg ikke gider det. Jeg siger bare, jeg synes, at det er taget overhånd, og jeg synes ikke, at der er råvarer for det, de forlanger for menuerne.
Der synes jeg, de snyder på vægten. Mm. Jeg gider ikke nævne nogen navne, men jeg har været ude at spise nogle steder, hvor menuen har kostet 12, 13, 1.400 kroner, og jeg tænkte, okay, what the fuck, lad mig så prøve det, ikke? Og så selvfølgelig, jeg føler mig sgu lidt snydt bagefter. Jeg kan jo godt se, hvor mange penge der er råvarer for her. Og når der ikke er råvarer for mere end 100-120 kroner, så siger jeg, ved I hvad, stop det her. Det kan godt være, at I har 30 volontører derude, der står og nipser skud og så videre. Be my guest, men det gider jeg ikke deltage i. Hvad er noget mad? Jeg vil ikke nødvendigvis have store portioner, men hvis jeg skal have 15-20 retter mad. Men prøv at mærke til, når du spiser selv, ikke? Når du har fået en menu på over 4 retter mad, måske 5 retter mad, kan du overhovedet huske, hvad du har fået, hvis mindre du har skrevet det ned? Du kan simpelthen ikke huske din smagsindtryk. Det er samme som at gå på museum. Altså, hvis du går på Louvre, eller på Prado, eller von Thyssen, eller hvor fanden du går hen, ikke? Eller Statsmuseum for Kunst, hvorfor skal vi i udlandet? Der er jo masser af skønne museer i Danmark. Når du har set 3-4 mærker, kan du ikke rumme mere. Det kan du sagtens. Så kan du gå rundt og fotografere med din latterlige telefon, ikke? Og sige, det jeg har set, kunne du ej set det, for du har ikke fået det ind på dig. Altså, det er sådan noget, det skal ind i dig. Det skal ind i mellemgulvet, kontra maden skal ind i munden, ikke? Og det synes jeg er død ærgerligt, og man skal simpelthen give sig god tid til, og det er jo så det, som kunstnerne har lært mig, det der. Jeg vil ikke altså sige, vi skal se maksimum 4-5 ting, ikke? Og vi udvælger de ting, vi skal se. Slut. Og det er jo sådan noget, jeg har lært af dem, ikke? Og det er fuldstændig korrekt. Du kan ikke huske mere. Og det samme gælder måltid, synes du? Jamen, nej, jeg vil ikke sige, at det samme gælder måltid, men du kan ikke huske din smag, dit indtryk på smagen. Det er jo det samme, så når vi sidder til de såkaldte vinsmagninger, ikke? Så er der 10 hvidvin, der er 10 rødvin, og der er måske 5 champagne, og så er der måske 5 dessertvin, ikke? Det er jo ikke særlig fedt, vel? Det er jo ikke engang særlig sjovt. Det, der er sjovt, det er at smage 3 rigtig gode hvidvin, 3-4-5 gode rødvin, og så slutte det, og så gå tilbage til hvidvin igen bagefter, fordi så kan man huske tingene, ikke? Ja, i flaskens ånd, der har vi kun én. Ja, og det smager pisse godt. Ja, og jeg skåler lige. Og jeg skåler jo altså i kanappen med kokken Claus Christensen, Røde Claus, fra restaurant Gammelmønt. Jeg vil altså sige, at jeg er fuldstændig enig med dig omkring det med alle de der retter, og jeg tror faktisk, der er en grund til, at måltidet har udviklet sig sådan, eller det klassiske måltid udviklet sig sådan, at det bestod af 3-4 retter, eller sådan, ikke? Altså, ikke bare én, men faktisk nogle flere. At det er fordi, det var en erfaring, som mennesker har gjort sig, at det er tilfredsstillende på en eller anden måde. Yeah. At det er dejligt, eller det er rart. Altså, og det er det ene, det andet. Altså, vi skal også huske at konversere, ikke? Det er jo ikke en sakral og... Nej, men det bliver det jo, hvis man får serveret. Jeg ved ikke, at nu findes der restauranter i København, hvor man får 40 retter, ikke? Jo. Som handler om, og så nogle gange, altså synes jeg jo også, den der såkaldte kreativitet og opfindsomhed, altså, bliver latterlig, ikke? Altså fordi... Og det bliver for meget. Hvor er det sjovt, at man kan lave en eller anden form for gelé, der så ligner en skorsten, og så man kan have en brændt, gulerod oveni. Det er ikke en ret, jeg tror, der findes. Det er en dehydreret gulerod. Ja, som jeg bare sidder og tænker på. Men sjovere er det jo så heller ikke. Og første gang, man oplever at få en ret, der under sådan et låg, der så bliver løftet, eller en kuppel, ikke? Og så er der røg nedenunder. Wow, hvor er det sjovt. Ja. Altså. Ja. Og det der med røg nedenunder er jo faktisk ældgammelt. Altså det er jo helt klassisk jo. Det er selvfølgelig i nye klæder bevares, men altså røgsmagen om men også røgen generelt, hvor man tilbereder på grænnåle eller på kogler eller på lyng. Ja. Men det kom ikke typisk ind på bordet jo. Nej, det gjorde det ikke. Og skulle ryge op og tage lærken. Nej, og så skulle man sidde der. Nej, det gjorde det ikke. Altså, men det er helt tilbage fra 1600-1700-tallet, det der. Så det er bare nye klæder. Det er fedt nok. Men altså, hvis vi nu skal sidde og være sure gamle mænd, det skal vi ikke. 58, jeg er 51, nej, lad os lige være lidt mere. Jeg vil i hvert fald godt være lidt mere. Så nogle gange, så får jeg simpelthen også for meget af de der tjenere. Ja, der forklarer? Ja. Og rend mig i røven, lad mig være i fred, mand. Hold da op. Jeg kan ikke have det. Messer, vil jeg nærmest sige, det gør nogle gange, ikke? Ja, altså, det er lige for, at de også kommer med oblaten, og så et dunk i røven bagefter, ikke? For at vi rigtig er en katolske kirke, ikke?
Det er fuldstændig sindssygt. Altså, og nogle af mine medarbejdere begynder på at sige, I kan godt holde jeres kæft, det gider jeg simpelthen ikke. I kan bare sige, hvad det er. Slut. Ikke? Når folk også spørger, når får en ost, hvad er det? Så siger jeg, det er ost. Jamen, smag jer frem. Ikke? Men det gælder jo ikke kun med maden, det er jo også meget vinen, faktisk. Altså, Ja, det er det. En grænse for, hvad historier man får serveret om. Ja, at den og pågældende... for venstre skråning nede under... Ja, og hvad den vinbonde havde fået til morgenmad den dag, hvor han høstede der, og hvordan han knaldede konen om natten, eller ikke gjorde, og hvordan hundens afføring var den dag, ikke? Altså, det er for meget. Og det er jo manieret i virkeligheden, ikke? Men der er noget sjovt, fordi det der sådan lidt opstyltet og manieret, det har der vel egentlig på en måde altid været lidt i restaurantbranchen, eller blandt kokke, har der ikke? Nej, det synes jeg ikke. Nu tænker jeg ikke på, hvordan det bliver serveret for folk, men altså, der har i hvert fald altid, synes jeg, været sådan personale, sådan, som nogle gange kunne være sådan lidt festlige festlige typer. Festlige typer, altså, det hører branchen til. Det er jo originaler, den her branche, ikke? Også en branche blandt tjenerne, hvor der var enormt mange homoseksuelle. Ja, ekstremt mange, ja. Det tror jeg faktisk stadig, der er. Ja. Og hvorfor der var det specielt, det ved jeg ikke. Det er jo fordi, de er så pisse gode til at nøse, ikke? Altså. Jo, de er gode til at nøse. Altså, det må man sige. De har det der servicegen i sig, per definition, og det er et foretræk. Altså ikke 5 homoseksuelle tjener samtidig, vel, fordi så er det en hønsegård, ikke? Men altså 1 eller 2 blandt en 4-5 andre stykker, det er ret godt, fordi de er jo også autistiske perfektionister, ikke? Altså, det er fedt. Det som vi oplevede for 40 år siden i branchen, for eksempel, ikke? Der var det jo håndværket, der var i højsædet. Der var det jo egentlig ikke så meget med, at man skulle stå og messe over, hvad man foretog sig. Og der vidste gæsterne jo også, hvad håndværket indebar. Det var jo folk, der havde sat sig ind i det, ikke? Altså, i dag kan de fleste gæster vel egentlig belære mig mere om, hvordan jeg skal lave mad, eller jeg skal servere vin til hvad for en temperatur og så videre, ikke? Alle ved jo noget om mad og vin, ikke? De lader sig ikke henrykke på samme måde, eller lader sig henslænge eller hensyne på samme måde og bare modtage. De fleste har en mening om noget om alting, ikke? Og så er det, som jeg som professionel sikker, nå ja, for søren, det er jo smadret godt, at du er dygtigere, end jeg er. Men man kan jo også sige, at i og med, at det tit er nogle meget, nu vi skal kalde det, kunstfærdige retter, der laves, så er der måske mere grund til at fortælle om, hvad det er. Hvorimod, hvis man serverer klassiske ting inden for en, hvad skal man sige, der er ligesom et kort, selvfølgelig ikke det der på kortet hver uge og hver måned nede hos dig, men hvis vi kigger på det store kort hen over årene, ikke, så er der et antal retter, som er de store klassiske retter, ikke? Og så er der måske ikke så meget at fortælle om en smørstegt søtunge. Nej, eller heller ikke en tondo rosine, sådan set. Kæft, hvor bliver jeg sulten. Det er jo den med både, hvad hedder det, foie gras og trøffel, ikke? Hvad får man til den nederst der? Ja, men jeg laver... Stegte kartofler? Eller? Nej, ingen kartoffel. Stegt brød. Stegt brød? Altså, nå ja, den ligger jo på brødet, det er jo det der brød, rosinjagtet, han har sagt. Og så kan jeg godt lide at lave en lille syrlig løgkompot til, for eksempel. Og så var en helt kraftig, næsten glasagt, der lige hænger hen over frugran og trøflen, sådan noget drypper ned med masser af madeira i, ikke? Sådan, sådan i slow motion, Så hver gang du skal have en skive, kan du se, at du får lige noget af glasen med op sammen med det stegte brød, der selvfølgelig er stegt i smør, ikke? Og så ind i munden, så kan du allerede tænke på, nej, hvor er det skidt i morgen. Nej, du har det herligt, ikke? Har det herligt i nuet, men altså, det er jo fantastisk. Det er jo en fantastisk ret. Det var jo en god komponist, Rossini. Han kunne finde ud af det der. Men hvordan er de der nye kokke, så tror du, når det gælder om at kunne lave mad? Jeg synes, de er dygtige. Ja. Og det må jeg sige, altså ubetinget synes jeg. Dygtige. Ja, det synes jeg. Men kan de også skære en kalv eller? Nej, det kan de ikke. Det kan de ikke. Det har de aldrig lært. Altså, og de har aldrig set det. Og nu kan jeg jo ikke tage 100% over en kamp, men altså, men generelt kan de jo ikke deres rødder eller deres historie. Fordi de ser det jo ikke på lærestederne, de ser det ikke på restauranterne, tingene kommer hjem skåret ud, ikke? Så
vi er nogle få i branchen, der har den der tidslomme, hvor vi stadig får hele fisk hjem, og hele dyr og fugle, og altså alle de hele stykker kød, ikke? Så du skal skære det ud derfra. Kommer ikke hjem vakuumpakket i bøfstørrelse. Vi er ikke så mange tilbage. Jeg ved ikke, hvor mange vi er tilbage. Men, det er jo faktisk meget sjovt, fordi du bor jo altså dør om dør, han har sagt, eller hjørne mod hjørne med Bo Jacobsen, altså, som jo er en af de få vi er tilbage, der gør det, som du beskriver. Ja, det er rigtigt, ja. Også derfor siger jeg ved ikke, hvor mange, der er Bo, der er undertegnet, og Michaud gør det vel stadig op på Skagen, ikke? Og Arlie Fra gør det vel også, ikke? Francis er væk. Der er sgu ikke ret mange, der gør det, altså. Nu nævner jeg navn desværre, det skulle jeg ikke have gjort, men... Skidt med det. Men altså, der er ikke ret mange, der gør det. Det skal heller ikke skære fisk ud. Bo, han er jo også sådan en solid stor mand, ligesom dig, og hvad hedder det, også, hvad skal man sige, bramfri og i munden og så videre. I er jo vel egentlig på en måde konkurrenter, når I nu ligger, altså I bor simpelthen på hver sit hjørne lige over for hinanden, ikke? Men hvordan? Vi er genboer, og vi er kollegaer, og vi er konkurrenter. Ja. Men opfører os ordentligt over for hinanden. Ja. Og det gør vi. Altså, og det skal vi også gøre. Så vil vi være nogle dumme svin. Ja, virkelig. Altså, og vi kan godt have nogle kontroverser og nogle twister, men generelt, så anbefaler jeg Bo, hvis jeg har optaget, eller jeg taler ikke dårligt om Bo i hvert fald, det gør jeg ikke. Og det håber jeg ikke, at han gør af mig. Så skal han mærke de lange knive. Men det er egentlig sjovt, at der er kommet til at ligge 2 restauranter lige over for hinanden, på så mange måder, altså egentlig minder lidt om hinanden, ikke? Ja, det gjorde vi jo ikke i starten, fordi Bo, han kørte jo Røg Hurtigkarls gamle koncept ude for gastronomik, ikke? Hvor der var en menu og en vinmenu. Og det var det ikke. Take it or leave it, ikke? Ja. Og, men i dag er han jo blevet mere en sådan en... Er mere blød, ikke? Altså, en bistro-agtig ting. Ja. Nå, du skal lige skåle. Du skal da have lidt mere i glasset. Så rolig nu. Jeg skal sgu ind og køre service bagefter her. Ja. Jeg mener, jeg kan tåle det. Vi optager programmet her en torsdag. Så er der noget med, at der er torsdagsklub, ikke? Der er torsdagsklub, ja. Hvad går det ud på? Ja, det går ud på, at jeg skriver en lille hymne til klubbens medlemmer hver søndag mandag. Og så fortæller jeg, hvad jeg laver. Altså, hvad jeg tænker mig at lave. Men hvem er medlemmer af den klub? Hvordan bliver Jamen, der er jeg skal ud til en 600-700 mennesker. Og der er mange, der fiser husleje på plankeværket, som man kalder det for, ikke? Og så er der ganske få betalende medlemmer. Men alle er velkomne, altså det er ikke det. Men de betalende medlemmer har jo så nogle andre fordele. Nå, så hvis man er medlem af klub, så betaler man mindre for at komme og spille? Ja, betydeligt mindre. Så skriver du så ud til folk, hvad du har, hvad jeg laver den her uge, ikke? På torsdag. Ja. Er det så kun én ret, der er? Eller hvad nej, det er som en simmerret, og så er det en menu, ikke? Ja. Og så får de... Men det sædvanlige kort, det er så annulleret om torsdagen? Jamen, der har aldrig været noget sædvanligt kort. Jeg laver kort hver dag. Okay. Så det sidder sgu i hånden, og det er til meget stor moro for mig, fordi folk kan ikke læse håndskrift med jo. Jeg har lagt mærke til en kort. Du har jo lært at skrive håndskrift. Ja. Det kan man jo se. Ja. Det er meget sjældent, man ser det. Ja, men fordi det er jo også ved at være en af de glemte ting, ikke? Altså, desværre. Hvad er det for nogle typer, der så kommer, når der er torsdagsklub? Eller om torsdag? Jamen, det er jo sådan nogle som dig, og det er reklamefolk, og advokater, og revisorer, og jord- og betonarbejdere, og direktører, og jamen, det er fra alle samfundslag. Folk, som synes, det er fedt at sætte sig ned og hygge sig, og er du betalende medlem, så er det stort set halv pris i forhold til ikke betalende medlem, ikke? Mm. Og du er jo så der midt i det hele, altså det kan man jo se, når man kommer ned på restauranten. Man kan selvfølgelig sidde ovenpå i stadstuen, hvor der hænger kunst på væggene. Ja, og, hvad hedder det går der også nedenunder. Ja, der står også skulpturer man ser det tydeligt, at det er lidt mere galleriagtigt derovre. Ja. Og så nedenunder, hvor man sidder ved siden af køkkenet, hvor du står og laver mad. Ja. Med alle dine, dine flødekander. Altså. Og alt det andet dejligt. Og smørdåser. Alt det andet dejligt. Men du, hvad skal man sige, altså, du fylder også meget dernede, også mentalt, ikke? Jo, altså, det gør jeg. Det er meget dit sted, ikke? Ja, altså, det er det. Virkelig. Det er min stue. Og det er din stue.
Og du har haft den lige siden 1990, det er jo altså så noget, der ligner 27 år, ikke? Altså, har du aldrig på noget tidspunkt været ved at køre træt i det? Altså, at stå der i varme og os hver evig eneste dag? Jo, selvfølgelig har det det. Altså. Selvfølgelig har det. Så ville jeg jo være fyldt med løgn, hvis jeg ikke sagde det. Men jeg vil så sige det meget kort og godt. Hvis jeg ikke synes, det var fedt og pisse morsomt, og jeg ikke synes, at det drev mig, og at jeg har lovet mig selv, og det hver morgen, jeg kigger på min store fede krop i spejlet, og træder ud af badet, og så kigger jeg på sig, har du sjusket i går? Nej, det har jeg ikke. Sjusker du i dag? Nej, det gør jeg ikke. Altså, det er vigtigt for mig, fordi på et eller andet tidspunkt begynder vi jo alle sammen at sjuske, og springe over, hvor gaden er lavest, ikke? Fordi vi ikke rigtig kan følge med. Og det er meget, meget vigtigt for mig, at den dag, når det sker, så stopper jeg. Og så stopper jeg med det samme. Indtil videre er det ikke sådan. Og jeg kalder det med, at man skal forsøge at gøre sig umage. Det lykkes ikke altid. Men hvis man ikke gør sig umage, så bliver det aldrig sådan, så man kan blive stolt af sig selv. Og ikke noget med at være stolt og stå og råbe ude på gadestræder, hvor jeg er god, og hvor jeg er flot, og hvor jeg er smuk. Men det er en ganske almindelig, simpel stolthed med det, man foretager sig. Jeg vil simpelthen ikke være med til det andet. Det vil jeg ikke. Så stopper jeg simpelthen med det. Og nu har jeg været de her små 45 år i branchen. Jamen så hen ad vejen vil jeg da gerne have lov til at gøre åbningstiderne kortere og kortere. Ikke fra morgen til kvæld, men så kun have 2 eller 3 dage om ugen. Mere galleri, flere bøger og så videre, ikke? Altså have mere tid til fordybelse på den måde. Fordi det er jo en hård branche, altså det er det, og det er ikke forundt enhver at kunne gå igennem så mange år, uden væsentligt med en anden, at man bliver lidt skør i hovedet, ikke? Men jeg synes, det er essentielt for mig, at det skal være sjovt. Hvad er det egentlig? Nu sidder jeg med bogen her igen, og jeg lader være med at slå op på opskrifterne. Så knurrer min mave højere end mig, så vidt man kunne høre i radioen. Men jeg sidder og kigger på de her tegninger, grafik og så videre, som er lavet af Michael Kvirum og Lemmerts. Ja. Hvad er det, der fascinerer dig ved kunstværker, eller ved kunsten? Jamen det er jo det der... Eller hvad er det, det giver dig? Det giver mig et kick, ikke? Altså det... Et kick? Ja, et kick. Altså det er også vigtigt, når jeg laver udstillinger, og folk siger, hvad skal vi have, og hvad skal vi dit, og hvad skal vi lave? Så jamen, altså det er vigtigt, at det skal gå ind i maven på dig. Altså det skal sådan... det skal suge dig ind i det, ikke? Altså, du skal ikke bare gå ind og sige, jeg skal have det værk, eller det værk, eller det værk, eller det værk, fordi jeg tror, det er en god investering. Det er det ikke. Du skal investere i dit eget liv og dit eget levende, ikke? Altså, du skal investere i din egen glæde. Og det kan du kun gøre ved, at der er et værk, der går ind i maven på dig. Via dine øjne selvfølgelig, ikke? Altså, men altså, det er sådan, ja, det her, det kan godt vokse på mig, det provokerer mig. Eller også nogle gange sådan, hvor man begynder at stå og græde, fordi at det simpelthen rører ens for meget farvekomposition og sammensætning og så videre, ikke? Altså, det er også et spørgsmål om, hvad for et humør du er i. Men humøret skal jo være intakt de næste 10-15-20 år. Og jeg synes jo, at det er vigtigt, når man snakker om kunst, det er, at kunst er fuldstændig aldeles unødvendigt, men vi kan ikke leve uden. Og det er vigtigt at sætte sig for øje, fordi vi kan ikke leve uden kunsten. Altså, nu er det ikke kun kunst på et stykke lærred eller en skulptur, men betalelsen af kunsten er jo fantastisk. Det gør chokolade, musikken, teateret, filmen, det skrevne ord, i alle henseender. Vi kan ikke undvære det. Vi vil jo være enfoldige og fattige. Det er det, man skal huske på kunsten. Og så skal man lade være med at tro på, at man kan tjene penge på det. Udsættelsen er begyndt snart at gå på held. Men altså, det er jo egentlig...
Jeg kan ikke lade være med at gerne lige at vende tilbage til det med din far, og hvor slående det egentlig er, at du på en måde viderefører, eller gør det samme som ham, men jo også har fået det fra ham på en eller anden måde. Ja, det er på trods af den triste skæbne, kan man jo så sige, det har været, altså at han dør så tidligt, og du mister dine forældre som 13-årig nærmest. Nej, min mor lever faktisk endnu. Jo, men men din far så... Min far, ja. Men det er vel også... Men du bliver kok som ham, men det er også ham, der ligesom i virkeligheden er årsagen til kunstinteressen, ikke? Jo, men nu skal du så høre det sjove, fordi jeg har jo ikke fortalt færdig. Vores familiehistorie færdig. Vi er jo 3 brødre. Eller vi var 3 brødre. Og vi er alle 3 kokke. Okay. Men min mellemste bror Sten faldt bort her for nogle år siden, og han havde samme problematik som vores far. Han drak for meget. Ja, det gjorde han, og det døde han af. Inden han fyldte 50. Igen, og så... Ja. Hold da op. Men den mindste lever, og den største lever. Men det har ikke gjort dig bange for vin eller alkohol? Ja. Nej, jeg drikker det for meget. Jeg elsker at drikke. Jeg synes, det er fantastisk. Jeg hader at være fuld. Jeg elsker at være beruset. Ja. Jeg hader simpelthen at være fuld. Der findes ikke noget værre at være fuld. Ja, men det er også... Det kan jeg jo det grine, når jeg har været sidst en. Jeg tager sådan regulært fuld. Ja, jeg synes, det er forfærdeligt. Men det er dejligt at drikke. Altså, ja, det der sug i maven, det er, når man dejligt, for det bare lige præcis. Ja, ikke? Lige præcis. Ja. Men der er jo nogen, der, hvis de har det i familien, der så bliver bange for, hvad skal man sige, for alkohol. Altså, ja, for misbruget. Ja, virkelig bange for det, og er enormt ops på det, og hysteriske med, og har de nu drukket for meget, og har de nu... Ja, men jeg tror da også, jeg har været på den, da jeg var ganske ung. Men der selvmedicinerede jeg mig selv, sagde, du er ude på et skråplan. Det stopper du med. Og så tog jeg en pause på 1 år eller 2, eller hvor lang tid jeg gjorde, det ved jeg ikke. Men det skal jeg være ops på den dag i dag. Altså, jeg kan da godt i festelag slå hul på nogle flasker vin, så jeg skal ikke sidde og gøre mig for god. Du antyder, at du godt kan drikke mere end en flaske? Ja, det må jeg nok sige. Men jeg har knap en halv, som du har fået her. Så længe jeg ikke har et behov ved at stå op om morgenen med, der står 2 lunkne EFF'er eller elefantbajer og en halv flaske brændevin for at starte dagen, så mener jeg har en god sag indtil videre. Sådan var det for din far? Ja, det var det. Sådan var hans morgener? Ja. Hold da op. Ja, det lød ikke særlig godt. Hvad skal du lave til torsdagsgæsterne? I dag? Ja. Der skal de have kørvelsuppe og pocheret æg. Skal de have bøf eller mot. Og den kørvelsuppe, er den lavet på hønsekødets konge? Ja, du har kogt nogle høns eller kyllinger? Høns, ja. Og så skal de... Og så har jeg brugt jordskokker og kartofler, og det videre på ovnen til at jævne den. Så du har blendet det? Og så, og så purerer det, ikke? Og så skal det pocheret æg i. Og så skal de have bøf eller mode. Altså kommer der et pocheret æg i, som man, når man så, hvad hedder det? Ja, når man så skærer den med... Så flyder blommen ud, ikke? Og farver det hele gul kinesisk, ikke? Ja, oven i det grønne. Ej, det lyder sgu godt. Ja, ikke? Hvad så? Hvad efter? Og så skal det bøf eller mode. Det er oksesteg, der bliver lavet med gnede med allehånd, salt og peber og citron. Og så stegt det stille og roligt sammen med røget flæsk, løg, gulerødder og svampe og hvidløg. Og så kraftig indkogt rødvinssovs. Og den kommer med kartoffelmos, gør den ikke? Nej, den kommer med små nye kartofler i raguen. Altså, det er jo ikke en ragu, men altså i cassoléen i princippet, ikke? Og så skal det have Coupe Danmark. Coupe Danmark? Ja. Hvad er det? Det er vaniljeis med varm chokoladesauce, du. Og så får vi også, holder dannebrogsflaget, har jeg købt lidt jordbær, selvom det er uden sæson, med fan. Okay? Og så er der simmerretten, det er frilandskylling og asparges i Voulevant. I Voulevant, som jo er en hvad hedder det, en forvokset tartelet, ikke? Jo, lige præcis. Ja. Det smager simpelthen så godt. Ja, det smager skide godt. Jeg bliver nødt til at stoppe. Skud af den mad. Skål. En god aften. Og lige måde. Ja.
Udsendelsen her, den var produceret af Peter Lindskov, og det var jo altså Sylvain Patay, der var den vinøse gæst, kan man sige i dag, med Claude Roy fra Marseillais, og den sultne her på den her side af bordet hedder Poul Pilgaard. Du lytter til Radio 24/7. Om lidt er der nyheder.